Han er ikke så glad. Er det stærkt? Shit, det kan du øjne bare lidt vand. var åndeligt. Hvor lang tid må det ved? Ja, 10 minutter. Munden er savlet. Efter ham. Ja, der er 4 minutter tilbage. Du må ikke kaste op. Bare lige spørge. Stærk er det. Næste gang. Ja, det er bare der. Sådan, det har jeg bare fået. Så er det helt andet at tatovere. Ej, det er øjnene. Synes du, det er så stærkt? Kan du holde varmen? Det er også stærkt, det er. Men ikke det så. Vi skal jo så prøve det lige alle sammen. Det er vi ikke. Nej, det er vi ikke lige pludselig. Ej, det er stærkt, det er det. Og det er ikke kravlet ud. Tough shit. Men den var ikke stærkere end den lille, og jeg fik sådan ikke så meget. Ej, det der du fik, det var Er stærkere. det ved, ikke? Det er værre. Ej. Rasmus, kig lige her, og så lige se, hvordan det var. Okay, prøv at gabe op. I tog det. Spis, tager du en. Jeg skal også spise en godt. Ej. Det er stærkt. Ja. Begynder du også i rød? Ej, det tror jeg ikke. Han er da herligt. Den er stærkt, den. Shit, mand. Den er stærkt, den. Men den er så stærk er det ikke. Men jeg har faktisk hække, når man spiser. Jeg har også lige spist det. Han er sikkert nok vant til det. Jeg spiser dem til morgen. Jeg spiser Stefan lige for at komme i gang. Bare Skal jeg live dig? Eller gør et eller andet? Kan vi ikke det ned til Peter? Jeg har noget der hjælper. Ja, det Det var ikke glad for, at jeg ikke vandt. Eller tabt. Ja, nej, det er en gevinst selv, der er Rasmus. fuck, jeg er glad for, Må at vi det lige går se mig. tungen igen? Mælk. Fuck shit. Starbucks. Men drik lidt ad gangen. Jeg vil ikke mærke det indre nu. Og nu kan jeg lige 5 sekunder lige trække vejret op. Det er sjovt, at det er det sygt. Det var du slet ikke var stærk, men på øvelse. Ej, men nej, 5 minutter eller sådan noget, det er væk. Så jeg har alle sammen set mig tage ud. Nu er det stadig.